handler om 4 forskellige kollusionstyper i parforholdet. Den anale, den orale, den ødipale og den narcissistiske. Rollefordelingen i de forskellige kollusioner fremtræder typisk på den måde, at den ene part tager sig af en voksen og fornuftig rolle, som kaldes progressiv, mens den anden tager sig af en barnlig og ufornuftig rolle, som kaldes regressiv. Problemer opstår, hvis der er blanding af forskellige typer eller overvægt af én kollusionstype i forholdet. Nu vil jeg fortælle om de forskellige kollusionstyper. Den første er den orale kollusionstype, hvor kærlighedsmålet er omsorg. Den progressive indtager rollen som den givende og omsorgsfulde moder, der ikke stiller krav og giver sin egen behov for omsorg til hendes partner. Den regressive lægger derimod ansvaret på den anden partner og indtager rollen som hjælpeløs barn, som har brug for al den omsorg han eller hun kan få. Så er det den anale kollusion. Her er kærlighedsmålet at tilhøre eller besidde hinanden helt. Her er grundkonflikten et stærkt behov for selvstændighed, kombineret med et behov for at høre til og angst for at blive forladt. Den progressive tager ubegrænset styring og føler sig ikke lille i forhold til den anden, og dermed mere selvstændig end den anden. Den regressive indtager rollen som den lille og får tilfredsstillet sin behov for at høre til, og har samtidig mulighed for at lægge sit risikable behov for uafhængighed og selvstændighed over på den anden. Og så er der den tredje, den ødipale kollusion. Her går kærlighedsmålet ud på at blive en rigtig mand og en rigtig kvinde. Begge parter er dermed usikre på deres kønsidentitet og har svært ved at acceptere, at de rummer både maskuline og feminine sider. Manden i dette forhold kan lægge sine feminine sider over på kvinden og komme til at fremstå mere maskulin. For eksempel ved at ordne de mandlige ting, som at reparere bilen. Og kvinden i dette forhold kan lægge sine maskuline sider over på manden og komme til at fremstå mere kvindelig, for eksempel ved at ordne vasketøj. Så er den sidste, den narcissistiske kollusion. Her er kærlighedsmålet at blive en sammensmeltet enhed, men man er også bange for det. I denne kollusion er der problemer med selvværd, og man er usikker på sin egen identitet. Forholdet er altså med til at styrke selvværdet og give en følelse af at være en hel person. Den ene part fremtræder mere egoistisk og selvovervurderende og lægger sine angst og usikkerhed over på den anden. Den anden omvendt fremtræder som mere beskeden og selvundervurderende og lægger sine drømme og idealer om egen storhed over på den anden. Konklusionen er så, at hvis begge parter har den samme kollusionstype, opstår der konflikter. Og hvis det opstår, og ens partner ikke lever op til ens forventninger, må man ifølge Willis acceptere det ved at give flere sider af sig selv.